Så har vi været ved at lægge nye fliser her. Prøv engang at se den her. Er den ikke bare flot? Den er beskidt, men den er flot. Nå Jørgen, hvad skal vi så i gang med herude? Så er vi i gang med at lave nogle udendørs fliser, keramiske fliser, vi ligger herude for, og det er 90 x 90. Jeg vil lige vise jer lidt, hvordan de gør det her. Det er vigtigt, når man laver udendørs fliser, skal man lægge det på stenmel. Man skal have noget stabil på 10 cm og stenmel på 10 cm også. Og så skal der rettes af meget nøjagtigt, ligesom det er her. Og så vil vi prøve nu her og vise, hvordan vi lægger den. Og Yes. så er det vigtigt, jeg har ligesom det, jeg har lagt dem nogle flere gange, så har jeg fundet en lille idé, det er bredden på stenen her. Så tager jeg lige sådan på, og vi er sikre på, at underlaget er rimelig jævnt, kører jeg lige den der henover, så vi lige får ret det lidt fint der. Så har jeg så et fint bræt her, stålbræt. Så kører jeg lige en gang med her, så vi er sikre på, at det ikke ligger nogle buler af alle eller andet. Så kører vi igen. Slipper du godt. Sådan. Så gør man lige det, når man lige har fået den på plads. Se lige om de flugter lidt der. Slå den lidt på plads. Så har man lige et bræt. Så er vi klar til den næste. Så retter jeg lige huset igen lidt her, så den lige kommer lidt ind, så vi ikke har nogle af de rette her.
Og her der kører vi med helt små fuger, knæsfuger, som jeg synes det er rigtig flot. Det var det. Så gør vi det i flisbutikken. Det ser rigtig godt ud, Jørgen. Nu kommer vi så herud, hvor der ikke er plads til en 90'er længere. Hvad gør du der? Herude der med den her, hvor det ikke er plads, så har vi en målskær. Og der skærer vi den på det mål, som jeg selvfølgelig har sat ud til streg. Og så lægger vi den ned på samme måde med en sugekop. Man skal altid lægge den ind mod kanten med en sugekop nedad. Hvor man ikke lægge den ned fra flisen ud, så skubber man gruset her, og så kan de komme til at bruge. Ja, så det er derfor, I bruger sugekoppen. Det er for, at underlaget det forbliver stabilt. Ja, og plan. Lige præcis. Sådan, værsgo. Så er vi ved at nærme os afslutningen på fliselægningen her. Og her har vi afslutningen på en kant, ikke, hvor man der vil jeg anbefale, at man lige krasser helt fint ned. Og så laver man en lille kant herinde, så man lige har en lille kant fra flisen her. Og så tager man noget beton, og så kører man det i der. Trykker det lidt ind under der. Det er så med til at støtte flisen, så den ikke giver sig. For nu har den ind mod væggen, og så nu har den her mod fri. Så er det helt perfekt. Så det er bare det. Det er almindelig jordfugtig beton det her, så